Drenge og piger, jeg er tilbage igen, og jeg er selvfølgelig tilbage med endnu mere Foot Champions Rewards. Står du og mangler billige og sikre footcoins? Yes. Så tjek u7buy.com ud. Brug rabatkoden med 5 for 5% rabat. Der vil være link ned i beskrivelsen. Confirm purchase. Let's go! Alle køb er på eget ansvar. Vi er tilbage, og det er blevet onsdag. Hvad kan vi sige? Det er endnu en onsdag, hvor vi skal være skuffet. Goddammit. Jeg håber jo, I har set min dejlige Foot Champs Recap video fra i går. Og hvis I ikke har det, så må I give lige 5 sekunder til at klikke væk fra den her video. Og gå ind og tjek den ud. Tak for det. Velkommen tilbage. Godt at se. Jeg håber, I har nydt det. Jeg fik rang 3. Det var en forbedring i forhold til sidste uge. Så vi er der på vej på det rette spor. Men jeg er stadig lidt skuffet. Jeg vil gerne have rang 2 som minimum faktisk. Og det irriterer mig faktisk. Low-key. Også fordi, jeg håber, jeg har nået det Foot Champs Recap video. Jeg har faktisk ikke optaget det endnu. Så det er jo lidt mærkeligt der. Men jeg fik vitterligt disconnect. Ja, der var en, der lavede selvmål. Han var sød, han var rar, han var lækker. Whatever, fræk, hvad man kalder det. Laver et selvmål, rage quitter, og skærmen loader bare. Skærmen loader i 10 minutter. Og jeg er sådan, nå, fint nok, det må jeg registrere det, så jeg lukker spillet ned, og jeg åbner den op igen. Fået nederlag på det. Fedt EA, fedt. Sådan er det jo, det kunne jo teknisk set have været den, der har afgjort det. I don't know. Men vi får 3 player picks, vi får 2 sjældne spillerpakker. Har man altid fået det der? Det ved jeg ikke. Nå, 125 kubakke, 2 Team of the Week pakker, og that's it. Hvorfor har jeg fået 2 sjældne spillerpakker? Plejer man ikke at få... Er der noget her, jeg misser? Eller hvad? Plejer man ikke at få sådan 50 kubakke, eller 100 kubakke, eller hvad? Hvad er 2 sjældne guldpakker? Hvad er det? Excuse me! Rang 4 giver en 100 kubakke. Hvorfor? Hvad er 2 sjældne... Hvad er 2 sjældne... Det skal jeg da tjekke nu. Nej, det kan jeg ikke, hvor jeg skal tjekke... Hvad? Altså, jeg er ikke om at blive skamet her, eller hvad der foregår? Nå, anyways, nok om det jo. Vi skal selvfølgelig ind og tjekke holdet, fordi, at som I nok også, forhåbentlig, så er vi fuldstændig en recap video. Så har jeg faktisk lavet en god slat om på mit hold. Jeg har fået Allison ind, jeg har fået Van Dijk ind, jeg har fået Karantæn, som faktisk er et monster på midtbanen. Jeg har fået Gobo tilbage, som jeg fik i min hero pakke her i lørdags i min pakke, hvis I kan se den. Men jeg har jo fået the big man himself, Al-Uwairan. Uwairan. Ja, jeg tror, det er sådan, du udtaler. 10 gram, 52, det er ikke så godt. Men jeg tror, der er potentiale til mere i næste video, derfor vi beholder ham. Jeg er bare glad for, at jeg har fået en World Cup hero ind på holdet. Og jeg skulle faktisk lige til at sige, at det var faktisk fedt, at jeg lavede det her helvede, fordi jeg var sådan lidt Saudi-Arabien og VM. Sorry, det er ikke fordi, det siger mig så meget. Men så kan jeg da se, at det er noget med, at han åbenbart har dribblet fejl en bane, eller det dribblet imponerende 75 meter og scoret det, der var nok var turneringsmål, bla bla bla. Kunne han så gøre det ikke vel for mig, så tager jeg det jo gerne. Men ellers så har vi stadig det samme hold, Mbaps og så videre. Vi spiller 4-3-2 den her VM. Og jeg vil gerne have nogle flere special cards end generelt. Så hvis der er nogen igen, der har nogle lækre idéer derude til mig, altid skriv en kommentar. Bare skriv generelt en kommentar. Det er jo totalt gratis. Og ja, så er der ikke så meget at sige om det. Så er der jo kommet endelig noget content for de sidste uges VL. Altså der endte vi med at åbne målsætninger. Så jeg har fået 16 igen. I know. Jeg skal nok lige få det forordnet. Der er kommet VM content. Og som sagt, World Cup Hero er jo selvfølgelig kommet. Det er sjovt nok derfor, jeg har en på mit hold. Og der er kommet Forlan, der er kommet Voller, der er kommet... Ja, I kan se det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid vil nævne det. Men der er kommet en masse lækker, hvilket vil sige, vi har mulighed for endelig at få noget, for eksempel en 125k pakke eller et eller andet, som vi ikke havde sidste uge, fordi der var intet content ud, og det var lort team, så vi ikke, jamen alt var bare lort der. Men der er jo meget, man gerne vil have. Der er sindssygt mange fede kort her, som jeg gerne vil have, og jeg synes faktisk, VM content, der vil jeg gerne lige give props til jer. Indtil videre, der går det rigtig godt for dem. Fordi de har selvfølgelig også lavet noget Road to the Final-agtige kort, som er med noget banner og sjælder. Kunne bare lige Vinicius, som jeg tror kan blive et fucking monster efter VM, fordi jeg tror Brasilien er langt, jeg kan simpelthen ikke forestille mig andet. Og så er der jo sådan noget Gnabry, så måske jeg skal blive god på grund af Tyskland kan nå langt. Det samme med Griezmann kunne få et godt kort igen. Delaney, hvis Danmark nu lige, er lidt spicy, kommer til finalen, vinder det hele, ikke? Altså, han kommer til at få et monsterkort. Så der er masser af potentiale at hente i alle de her kort, men jeg tænker ikke, der er så meget at sige. Vi skal selvfølgelig ind til player picks først, men der skal vi jo nok lige se Team of the Week også. Det vil nok være smart. Vi har fandme mange hold, vi lige skal tjekke. Og Team of the Week, er det holdet med... Ja, det holdet med Salah. Okay. Holdet med Salah. Der er en Salah Thiago. Thiago. Hvem er Thiago, mand? Jeg ved ikke. Theo Hernandez er der. Der er en Diaby. Der er... Ikke rigtig andet Bremer, måske low key, men det er on the low low kun. Så vi trykker selvfølgelig første player picker. Jeg vil selvfølgelig gerne have noget dejligt i af. Og vi får min sanden også en Gabriel. Ja tak, det var dejligt for min side af. Mest af alt fordi jeg er en Arsenal fan, ikke andre grunde. Så vi selvfølgelig tilføjer ham til samlingen. Og med det sagt, så har vi selvfølgelig også number 20, som består af Trippier, 86 rated. Det er ikke dumt, men det er heller ikke noget vi kan bruge til. Jeg vil gerne have den der next big thing. Jeg vil gerne have... kunne man ikke lige få en Salah? Altså, har jeg fortalt? Jeg mangler faktisk at hænge en trøje op. Det har jeg først lavet mig til nu. Men tredje gang er jo lykkens gang, som man jo plejer at sige. Jeg plejer at virke. Nej. Men det kommer det til i dag, det har jeg faktisk lige besluttet mig for. Så vi trykker om selvfølgelig med næsen. Fordi så kreativ er jeg, og vi kommer til at få en...
James Maddison, altså han kan også lidt. Han kan også lidt. Jeg kommer til at bruge ham på mit hold. That's cap. That's very much cap. Men en 6-4-6-4-4 betrader, det er ikke hovedløst, vil jeg sige. Altså, der var trods alt 3 hoveder. De mest unikke og bedste spillere samlet i en pakke indeholder 12 sjældne guldspillere. Du får også 4 spillere mellem 2 World Cup-spillere. Kan jeg ikke bare få en 100 kroner pakke i stedet for? Hvad er det her? Men inden vi skal ind til pakkerne, så skal det lige siges, at den her video er betalt og sponsoreret af Philips Hue. Philips Hue har nemlig været nogle rigtig, rigtig lækre mennesker. Og så har man en lækker box med deres Play Gradient Lightstrip, en Hue Bridge og en Hue Sync Box. Deres Lightstrip, som jeg fik hjem, kan få helt sned til 50 tommer og op til 75 tommer for den sags skyld større. Og jeg kan fortælle jer herude i stuen, har det været en game changer for mig. Både når jeg ligger herude i stuen og ser serie, når jeg hyggespiller på min PS4, og I kan hurtigt se, hvordan viben allerede ændrer sig. Vi har lige nu normalt, der er intet lys, der er sat til, og nu er det altså slået til via Philips Hue-appen. Og der er tusindvis af farver, du kan få. Det her, det er jo for the boys. Og skulle det ske, du var en anelse heldig i byen, eller Tinder, eller et eller andet, så den her farve jo heller ikke dum. Okay, jeg tror bare lige, at jeg beholder den her farve for et sekund. Det er gode vibes også på det her kamera. Med Philips Hue Bridge og med deres app, der kan du altså fordele de forskellige rum og have styr på det hele i en enkel app. Og samtidig med det var de også flinke at sende mig en synkbox, som altså skulle synkronisere ud fra det, der sker i TV'et. Så det tænker jeg jo også lige, at vi skal teste. Som I kan se, så er det helt dyre setup, altså setup med mobil samme kamera til TV'et. Lad os starte med at prøve at åbne Rocket League. Som I kan se lige nu rundt om, der er det altså blot. Det bliver fordi vi er ude i PC, det giver mening. Og du trykker på Rocket League, lad os se, hvad der sker. Skulle der ske noget? Sker der noget? Okay. Oh, jo, det er første gang, jeg ser det der. Jo. Oh, ej, den er quick. Okay. Med Philips Hue-appen, så skal det også lige siges, at hvis man føler, at det her det er for kraftigt, og det er for meget, og alt det der fisk der, så kan du også skrue ned, og du kan lave en fast farve, og du kan gøre det hele ind i deres app også. Lad os vi åbne, og lad os åbne FIFA 23, lad os se, hvad der sker. Hvad for en farve får vi? Vi får selvfølgelig hvid. Det giver mening. Jamen, det fungerer jo! Jeg vil slutte af med at sige, at der selvfølgelig er en link nede i beskrivelsen til det hele, hvor I selvfølgelig selv kan købe jeres Philips Hue Bridge, Philips Hue Sync Box og jeres Philips Hue Gradient Lightstrip. Det var super, super nemt at sætte op for mig. Så håber jeg selvfølgelig også der. Altså, prøv at, hvis det er nemt at sætte op for mig, så er det nemt at sætte op for de fleste. Sådan er det bare. Tak til Philips Hue for at betale og sponsorere den her video. Og tak for at sende de masse gode ting, som kommer til at være en game changer for min stue. Lejlighedstur, coming soon. Vi skal selvfølgelig bare tilbage til videoen. Nu har vi en mega pakke her, som er on trade, hvor jeg aner ikke, hvor jeg har fået den fra. Men lad os da få den åbnet og se, hvad vi kan få i den her. Vi får en board, og det er guld, og det er Spanien, og det er centerback, og det er Gerard Piqué. Happy retirement, rest in peace. Eller ikke, happy retirement. Ja, der var heller ikke noget hen i den pakke. Og det er fair nok. Vi har ikke nogen forventninger til de pakker nu. Vi har 2 James Week-pakker, og så har vi de her sjældent spillerpakker, og så har jeg en lille stjernespillergruppe. Hvor er det, jeg får de her pakker fra? De ligger jo. De ligger der jo. Og skal man klage over det? Det skal man ikke, når man får en board. Og vi får Serbien. Tadic. Yes. Jeg bryder mig ikke om viben. Jeg har bare en feeling for, at det ikke er min dag i dag. Især når det er de her sådan, hvad er det, sjældent spillerpakke. Der er et eller andet, der siger til mig, at det... That's not the one. That's not... Men de må gerne modvise mig. Vi starter med Champions League pakker, fordi der er vitterligt intet at hente der. Så udover hvis man skulle nubbe en Salah eller Frankrig. Så Frankrig eller Egypten kommer det frem. Den kommer fra Tyskland frem, som, ja, I kan se, hvad jeg mener. Det er jo for trap, 88 rated. Har jeg mulighed for at få en til Johan Anders? Teknisk set har jeg vel. Er han ikke 6 rated, eller hvor meget? Det ved jeg ikke. Nå, trap, get away, og vi får min tanden også. Og det er i hvert fald ikke nogen til Johan Anders. Okay, altså trap, han er ikke det skarp, men det er en højt rated inform. Så jeg tror faktisk lidt, at jeg gemmer ham i klubben, og de to, de bliver sgu kvise. Næste team of the week pack. Ja, vi skal lige bringing that power to the pack. Så åbner vi, og så får vi min sanden, hvad der svarer til danskere. Vi får simpelthen Kasper Schmeichel. Lige klar til VM. Vi er officielt klar til VM. Og vi får ellers en det. Vi får også 4 fish rate og en 2 fish rate. Det var altså en decent team after week part, hvis vi skal være de mest optimistiske mennesker i verden. Jeg tror bare, vi gemmer alle i klubben. Lad os gemme alle tre inform, så kan jeg bruge dem på lidt af hvert. Så vi åbner sjældent spillerpakke. Prove me wrong. Må du meget gerne. Ej, det er ikke en jeg troede lige. Men hey, vi får mindst noget godt. For en gang skyld i de her rewards. Jeg tager det gerne. Plata, that's my guy. That's my guy. Han hedder Pla... Blokklart. Tak. Okay, det gør han ikke. Det var dårligt. Men hvad får vi ellers i pakken? Vi får... Okay, så. Den har jo modbevist mig. Low key. Og man kan ryge op på træen for listen, og så kan vi gemme alle i klubben. Og fair play. Det var den første af de der sjældne spillere, guldpakke, whatever. Overrasker mig positivt. Kan den gøre det anden gang i streg dog? That's the question. Det gør den ikke. Det gør den ikke. I hvert fald ikke med det her. Portugal. Angriber. Selvfølgelig gør det det! Syy! Det er et meget sjovt tidspunkt, jeg vælger at få Ronaldo.
But oh well, vi pakker nok det mest relevante fodboldnavn, der er lige nu. Altså, det var det også før, men altså lige nu i forhold til det interview, der er faktisk kommet ud i dag, hvor det her video blev uploadet. Oh my days. Christian Ronaldo, prøv Ronaldo, bare fordi jeg pakker dig af, så er du the goat. Det er du stadig. Lige dag kan jeg godt give dig. Okay, fair play. De der sjældent spiller guldpakke, de har proved me wrong. Bro, okay, hvad så? En pakke er tilbage. Og gør godt med, og I må gerne være meget søde. Det er jo en 125k pakke, vi runder af med. Og vi får en World Cup i år. Frankrig angriber, og det er min tanden Papin. Ja, hvorfor troede jeg, det var gode? Det ved jeg ikke, men jeg er da fuldstændig ligeglad. I did it. World Cup hero. Ja, fucking tak. Åh, det var endelig. Jeg tror faktisk, det er umuligt at pakke, men de er skal muligt at pakke. Ja, tak. Oh my god, hvad får vi ellers i pakke? Vi får også en Thomas Müller. Wow. Men Papin, det er lige... Ja, se, hun er god. Du det, jeg troede, det var gode. Jeg troede, det var rigtig gode. Jeg var næsten sikker. Og det er nok det, der irriterer mig meget mest. Men sådan er det jo. Vi får to! No fucking way, dude! No way! Og han går for meget. Jeg købte dig fint lidt i går. Han går for 500k. No fucking way! Ej, det er for vildt. Ej, det er... Den her Foot Champs World Video 2. Noget af et turnaround. Oh my god. God, dude. No way. Endelig kom I på min side. Overvej jeg i den her video. Jeg ved godt, Ronaldo ikke er, hvad han har været i FIFA. Men overvej jeg i en reward video lige at pakke to World Cup Heroes i en pakke. Og samtidig med at pakke Ronaldo. Altså, hvad sker der egentlig for det? Ej, det er fucking crazy. Oh my god. Okay, det er faktisk virkelig glad for. Wow. Og så det er der, altså, det er en af de gode World Cup Heroes. Al-Uvarin, eller hvad fanden han hedder. Jeg kommer aldrig til at udtale hans navn ordentligt. Altså, det er jo sådan huge. Det er jo sådan, jamen, det er jo igen 600-700k in the bank lige for mig, det her. Jeg har nærmest tjent 1 mil. På den her awards video. Oh my god. Og det må vel næsten betyde, at jeg skal have nogle fede opgraderinger på mit hold. Det kan være, at jeg tilføjer endnu en World Cup Hero. I don't know, men jeg vil sige tak, fordi at I gad sig med på den her awards video. Det har været en kæmpe fornøjelse. Oh my god. Kan vi ikke lige få et kæmpe like for det her packlog? Ja tak. Og så smid selvfølgelig så op. Det er jo totalt gratis. Vær klar på en masse lækker content. Smid en kommentar. Det er jo totalt også gratis. Så ses bare i næste video. Peace.